at bygge er for mig noget med at respektere materialerne og bruge dem ud fra deres iboende kvaliteter. Jeg blev færdig som bygningskonstruktør i 2014, og derefter så har jeg arbejdet i en større entreprenørvirksomhed med projektledelse. Og igennem den sidste tid havde jeg egentlig søgt en uddannelse, som der kunne passe til bygningskonstruktør. Og det var ikke før, at den her uddannelse blev skabt, at jeg ligesom følte, at der var noget, der passede. Jeg har lært utrolig mange vigtige ting. Det, der har været centralt for mig, har været læren omkring materialer, fordi at jeg kunne bruge det til at forstå konstruktioner på en helt ny måde, og forstå dybden i de bygningsværker, som vi har. Jeg synes, at vi er i stand til at kunne begå os i flere faser af byggeriet med den her uddannelse. Med materialet og tektonikken som fælles sprog, mener jeg også, at vi kan komme ind og være med i de tidligere faser, og ligesom være den her tovholder eller den her kompetence, som kan tage projektet lige fra start og helt til aflevering. Jeg tror, at en af de ting, som kunne definere os som Cantec-Arc, det er vores forståelse for bæredygtigt byggeri. Klart en forståelse af, hvordan det bliver brugt i markedet, men også, okay, hvordan det bliver misbrugt. Og alt det her med at forstå materialets grundlæggende egenskaber, det handler også om bæredygtighed. Det handler om, at vi tager et materiale og bruger det på den rigtige måde, i den rigtige placering. Vi manipulerer ikke med det, og det skal komme det rigtige sted fra. Og det der med at gennemskue hele værdikæden, det har jeg virkelig fået indlært her på den her uddannelse og kunne gennemskue. Jeg håber, at den uddannelse kan lede til en erhvervsperiod. Jeg vil gerne fortsætte med at veksle mellem det praktiske og det akademiske, både nu, men også i mit fremtidige virke.